Halløjsa alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til By Grace. Yes, jeg har tænkt mig at spille det her for jer. Jeg ved ikke rigtigt, jeg har været dårlig de sidste par gange. Jeg har klaret dem, kan jeg lige vise jer. Okay. Så vi starter. Er klar til at starte. Oh god. Ej, hvad dårligt. Yeah. News. Nej, det er en baneway. Oh god. Vi ses alle sammen. Fordi den kan ikke jo. Farvel alle sammen.